velkommen til vores første video her på den her kanal. Ja, den her YouTube-kanal. Og vi har begge to en kanal hver, sådan, hvor, og de vil være linket nede i beskrivelsesboksen. Og i dag skal vi lave en Cecilias, beauty samling. Og det kommer egentlig bare til at gå ud på, at vi viser hendes beauty, eller vi skiftes til at vise en ting af hendes beauty. Så ja, lad os egentlig bare komme i gang. Så hvis vi starter med børster, så har jeg sådan en her, så den her Elite powder brush, og ja, den er egentlig bare fra Elite, og den er virkelig, virkelig god og virkelig, virkelig blød. Ja, og så har hun sådan en lille, jeg tror det er det en eyeshadow brush. Ja. Altså øjenbrynskygge. Vi kan se den her. Kommer lige gående ind forbi. Og den er også fra Elite. Ja. Woohoo! Og så har jeg sådan en ELF Professional Total Face Brush. Ja, den ser egentlig bare sådan her ud. Og dens hår, de er sådan lidt hårde i forhold til den der, men alligevel er den god til at sådan blende det sammen. Ja. Okay, og ja, så hvis vi så går over til sådan en læbepomade, så har hun sådan, hvis vi starter med Baby Lips, så har hun den her Baby Lips for Electro-serien. Og det er Pink Shock. Ja, og hvis jeg lige scratcher den, så kan I se her. Det er, så I kan se den, så den der. Den er meget skrigpink. Den er meget skrigpink, men det ved jeg ikke, om I kan se på kameraet. Og den dufter af butcher. Ja, dufter. Gud, det er godt. Og så er jeg lagt låg. Okay. Og så har jeg den her Baby Lips Intense Care, og det er bare den gode af dem. Og den synes jeg i hvert fald dufter af nougat. Det synes jeg. Jeg har den også. Og det er en af de der gennemsigtige. Ja, jeg har den også derhjemme. Og ja, jeg skal lige sige, at jeg har alle fra den originale serie. Ja. Så. Okay. Og det er igen lige disclaim. Det her er overhovedet ikke. Ej, sorry. Bare sådan disclaiminger. Det her er overhovedet ikke for pral eller noget. Jeg viser bare de ting, jeg har, fordi det var sådan lige en idé, vi fik. Og jeg er super taknemmelig over alle de ting, jeg har fået herfra, for jeg har fået en del. Ja. Okay. Og hvis vi så går videre, så har hun den her Baby Lips, og ja, det er også bare fra den der originale serie. Ja. Og det her, det er Peach Kiss. Og ja, hvis man lige scratcher den, det er ikke sikkert, den har. Den har ikke sådan særlig meget farve. Nej, men den har sådan noget shiny, hvis I kan se det. Og den dufter en blanding mellem vitamin og fersk, synes jeg. Ja, mest ferske. Ja. Og så har jeg den her Baby Lips Jeremy, også fra den originale serie, og jeg lige på swatch. Jeg har gjort den lidt skæv, så jeg har gjort ved mange af dem, fordi det kan jeg godt lide, eller de fleste af dem. Ja, det har jeg gjort ved alle mine læbepomade. Og ja, de ser bare sådan her ud. Og den har en super, super lækker peachy farve. Rød peachy. Ja. Når man får den på, og den dufter rigtig godt af hindbær. Ja. Okay, hvis vi så går vi lidt ud af babys-kategorien et stykke tid, og mere ind i slags labello. Ja. Og så, den der viser du. Så kan du gå ned i skuffen. Vi tager bare alt det her op først. Så, altså vi tager det øverste først, fordi der er lidt mere labello. Ja, så nu går vi på en måde ind i gruppen. Så den her Soft Rose labello, hvis I kan se den her. Og den dufter gud godt. Ja, og den har jeg også lige gjort sko. Ja. Og den har sådan en lyserød, men den er gennemsigtig, når man får den på. Ja, den er fuldstændig gennemsigtig. Ja. Og så skal jeg lægge der. Ja. Vi kan lige hurtigt tage dem her, som ikke lige er i min akrylboks, men det er bare nogle, jeg har til at lægge. Og det er sådan nogle fra nogle blade. Allerførst, der har jeg den her fra Wendy, og der har jeg ikke sådan særlig meget tilbage. Men den dufter sygt godt. Jeg kan ikke forklare, hvad den dufter af. Nogle blomster eller et eller andet slik.
Og den ser egentlig bare sådan her ud med 2 heste på. Og så har jeg den her, og det er sådan en Fruity Lip Balm fra Olivia. Bladet, det tror I alle sammen kender det, hvis I lige kan se. Ja, og den er gennemsigtig, og den dufter altså også bare så godt af fersken. så godt af fersken, ja. Den dufter mega stærkt af det. Ja. Og så har jeg 2 læbestifter, og den ene, den er i farve nummer 11, og den 11 lilla rød, og ja. Den ser bare sådan ud. Jeg vil lige swatche den, for jeg er rigtig glad for. Men jeg kommer til at bruge den forkert på Emma med lukkede øjne. Den video kommer ud på et tidspunkt på min kanal. Ja, okay. Så har hun den her, som er i farven 5 rust. Ja, det ved jeg godt, det kan jeg se. Ja. Ja, og den er, vil vi ikke lige swatche. Nej, men den dufter ikke af noget. De dufter sådan lidt ja. normalt. Okay, og så har jeg sådan lige nogle ting her, og der har jeg først sådan en mascara, og den er fra Vi Unge-bladet, og det er en Love My Mascara, hedder den bare, og den er bare sådan lille sølv, og den klumper ikke ligesom den anden, jeg har. Ja. Godt. Så har hun egentlig bare en normal neglefil, som lige nu sådan er pakket ind. Ja, fra Elite. Ja, og ja, den er virkelig bare en neglefil med sort og så. Ja, jeg bruger den ikke rigtig, men den er ellers rigtig god. Så har jeg en eyebrow pen fra Olivia, og ja, den har bare sådan en børste heroppe, og så en brun farve. Og den er virkelig svær at få ud igen, vil jeg indrømme. Så derfor bruger jeg den aldrig. Okay, så har hun også den her Glitter Roll-On. Jeg ved, ærligt talt, jeg ved, den er for 10'er. Ja. Men jeg ved så ikke lige, hvordan man bruger den. Nå, ja, til øjnene. Ja, godt. Ja, den er bare sådan. Okay, så, ja, det larmer måske lidt, undskyld på forhånd. Nej, jeg vil have en den der. Godt så. Så har jeg en Rimmel London øjenskygge, og den er i farven 280 brun dusk. Ja, og den er fra deres Glam Eyes. Og den ser bare lige sådan her ud. Lige få et swatch. Ja, okay, den røg lige ud. Det er sådan. Ja, og så kom der lidt øjenskygge på min computer, desværre. Ja, okay, vi filmer med computer i dag. Ja. Det var lidt nemmere. Den ser bare sådan her ud, og den har en rigtig fin brun farve. Og vi skal have vasket min computer. Ja, og undskyld, hvis vi hele tiden sådan gør sådan her. Men Og det er fordi, kameraet ryster lidt. Det er fordi, den hele tiden går ud, og så kommer der forskellige billeder op og sådan noget. Ja. Videre. Hvis vi stadig det er over... der kommer op. Ja. Okay. Så har jeg står lige og prøver at rense den her lidt. Stop dog. Så har vi den her øjenskyggepalette og... Palette? Ja, det er rigtigt. Ja, en slags palette. Ja, eyeshadow. Jeg ved faktisk ikke, at den fra Rimmel London. Det kunne godt ligne dem. Kunne det nok godt. Jeg ved ikke lige, hvor den er fra. Ja. Men der er bare sådan nogle forskellige pinke farver. Hvis I lige kan fornemme det. Og så en hvid. Her, hvis I kan fornemme det. Ja. Så har jeg så en Pretty Juicy Strawberry Lip Balm. Og ja, den er fra Pretty. Og den ser egentlig bare sådan her ud. Og det er en af dem, hvor man skal tage det på fingrene og smøre på. Og den dufter af falske jordbær. Men den alligevel dufter faktisk rigtig godt. Og den ved jeg i hvert fald er fra normal. Og man kan få 2 for en 10'er. Jeg fik kun en af dem. Ja, okay. Og så har hun selvfølgelig en lip butter. Og det her, det er i Blueberry Blush. Yes. Blueberry og den har hun købt i Matas, ikke? Yes. Og den er fra Nivea, så vi kan se derovre. Ja. Og ja, den er egentlig bare sådan i farven, der er den sådan meget pinky. Pinky? Pinky. Pinky? Jeg ved ikke, den er gennemsigtig nok. Men den er gennemsigtig, når man får den på.
gudegodt. Ja, men altså, den er lidt for sød efter min smag, så når jeg bruger den op, så vil jeg hellere have caramel cream. Jeg synes, den lugter her dårligt, den der caramel Cream. Ja. Så har jeg så en Eos, og ja, det er i farven Lemon Drop, og det var den gule af dem, og den dufter af citron. Og ja, oh my god. Ja. Og så... prøv lige. Jeg overtager lige hurtigt, vi skal lige se computeren til. Og så har hun også selvfølgelig en vaseline, og det er bare den her klovervaseline, og ja, water-free. Og ja, så den er bare gennemsigtig, som I kan se, men der vil helt klart også komme en video ud med 10 ting, som du kan bruge din vaseline til, fordi du kan virkelig bruge den til rigtig, rigtig meget. Ja, man kan faktisk bruge den til 15 ting. Men... Ja. Vi finder ud, ja. Og jeg vil sige, måske kommer der DIY på en læbepomade ud, hvor man skal bruge den her. På min kanal, på min egen kanal. Og måske også på den her. Godt. Ja. Hvis vi så går ned til skuffen. Ja. Jeg tager lige den der af. Det der kan vi lige skrive. Ja, der ligger bare... Kan du ikke sætte det der i igen? Jo, det gør jeg lige. Hvis du ved, hvor det skal være. I wash this. Det skal til venstre der. Okay. Her i, der har jeg sådan lidt forskelligt. Og det er egentlig bare noget... Tusind tak, Cecilie. Det var sgu en af mine læbepomade. Nej, læbestifter, det der. Okay. Fuck, godt der ikke kom lipgloss på gulvet. Godt. Fortsæt. Vi fortsætter. Ja. Jeg har lidt random, som ikke lige kunne være heroppe. Men det vil vi lige hurtigt gennemgå. Og ja, det skal siges, at jeg har meget, meget forskelligt. Og meget af det har jeg altså selv købt lige for det hernede i hvert fald. Og ja, jeg køber selvfølgelig ikke noget sådan rigtig, medmindre det er virkelig, virkelig, virkelig billigt. Som jeg ikke har hørt folk tale om. Ja. Eller medmindre det er noget, man får med, eller sådan noget. Skal jeg bare starte? Ja. Okay. Hun har til at starte med nogle labelloer. Og ja, hvis vi starter med den her labello, og det er jo fra Fruity Shine linjen. Og ja, det er egentlig bare sådan, den hedder Strawberry, og ja, den dufter sygt godt, men det er sådan falsk jordbær. Hvis man lige squatcher den, ikke? Så er den gennemsigtig. Rød gennemsigtig. Ja. Jeg ved ikke, om man kan se det. Rød du lægger den bare lige her i lavretten og der. Ja, det kunne egentlig være fedt, hvis man brugte den der også. Det kan du jo godt. Nå, godt her. Ja, og så har jeg en Labello Vitamin Shake med Ascend Wild Apple, og altså min mening er, at jeg er ikke lige den største fan af den her, fordi den dufter af æblegrød. Ja, duft. Jeg kan ikke lige duften af æblegrød. Okay. Og jeg skal lige sige, at alle de sådan... Vi skal nok fortælle, når der er noget, jeg har fået. Indtil videre deroppe har jeg kun fået den her. Ja, godt. Og undskyld det bedste. Så har som jeg ikke ved, hvor er. Nå, den er der. Okay. Så har hun sådan en her. Fruity Roll og Lip Gloss. Brilliant eller Lippers. Den er fra Teknik. Ja. Og ja, dem har vi 2 af. Vi kan lige vise dem på samme tid. Den er strawberry, og den her er apple. Den dufter ikke så godt. Den dufter ikke noget. Men altså, det er en roll-on lip gloss, men det er på noget af sådan en læbeolie. Fruity. Okay, så har vi nogle mascara. Jeg regner med, det er den mascara. Nej. Okay, vi har en mascara. Og som I kan se, så er den her, den er fra Chanel Cool Cos. Jeg skulle lige sige Chanel. Den er fra Cool Cos. Og ja, det er False Lashes Extreme Black. Den er i hvert fald bare farven sort. Det kan vi godt sige. Farven sort. Altså, den er farven 01. Men, ja. Og den er sort. Ser egentlig bare sådan her ud. Så I lige kan se det.
fornemme det. Ja. Laura er lidt mærkelig i dag. Jeg kan fornemme det. Okay, ja. Det er fordi, vi har haft matematik. Ja, så har vi en Chunky Lips for W7, og ja, det er egentlig bare en slags læbestift. Og ja, jeg bruger den ikke så tit, fordi den har den her pink punch farve. Okay. Så har vi sådan noget Sweet Kiss noget her. Og jeg Det er lipgloss. Ja, lipgloss. Og de er fra Vi Unge. Ja, og den her, den er farven pink. Den er babylysrød, den her er ferskenfarvet, og den her er en hudfarve. Ja, okay. Så har vi lige lidt mere babylips. Hun har den her Hydrate, og jeg tror, I alle sammen kender den. Og den er også bare for den der, hvad er det for? Original. Ja. Dufter helt vildt godt. Og den er også grå. Ej, det Så har vi Babyliss Pink Punch, som jeg ikke rigtig bruger. Den har jeg ikke rigtig fået gjort. Hvad hedder det? Skrå. Men ja. Den ser i hvert fald bare sådan der ud. Og ja. Så har vi 3 ting mere. Ja. Hun har den her Lip Smacker. Det er Cherry Coat noget. Og ja. Dufter kransekage. Ja. Det var lidt underligt noget. Ja. Det er lidt mærkeligt, men det gør den altså. Okay. Og ja. Så har vi også en lipgloss, som er gået i stykker, desværre. Fordi der er hul i et sted. Men den er fra Tiger, og ja. Hvis jeg skal sige en ting om det, så er det virkelig irriterende, at den er gået i stykker, fordi at den var altså rigtig god. Ja. Men den er bare sådan gennemsigtig med glimmer i, men her er den hvid. Okay. Så har hun nogle lipgloss, og jeg tror det er fra barndommen eller sådan. Ja, for da jeg var 6. Okay. Hun har den her Lyserød, babylyserød, noget lidt udtørret. Ja. Vi kan se det, vi kan fornemme det. Og så har hun også den her hvide gennemsigtige frækkert. Men i hvert fald, det var alt for den her video, og ja, så ses vi i vores næste video her på kanalen. Så ja, hej hej!